Jamen, jeg hedder Victor, og jeg synger. Ja, og jeg hedder Alex, og jeg spiller guitar. Og jeg hedder Martin, og jeg spiller også guitar. Jeg hedder Jeff, og jeg spiller kødfløjt. Jeg mener bas. Jeg hedder Jamal, og jeg spiller trommer. Først og fremmest, hvad synes du om Victor og Alex musik i bandet? Altså, det er jo ikke lige musik til vores stil, vel? Men da det er mine børnebørn og så videre, der synes jeg bare, det er fantastisk. Ikke også? Fordi de har virkelig knoklet for det er det eneste, de har i hovedet, han har sagt, det er musik. Ja. De går meget ind for det. Det gør de. Det er ikke noget, der bare sådan lige fra den ene dag til den anden. Det har virkelig taget nogle år for dem at nå dertil, hvor det er nu. Så jeg håber jo virkelig, at de på et eller andet tidspunkt, at der sker noget. Er du stolt af det, som Victor har opnået? Absolut. Både Victor og Alexander. Ja. Og de andre drenge også, ikke? Jeg synes, at de har... Indtil nu har de da gjort det godt, og vi håber jo, som sagt, at der sker noget mere på et eller andet tidspunkt, ikke? Ja. Nu skal I jo til at spille en koncert lige om lidt. Hvordan har I det? Er I... Men jeg er altid lidt nervøs, ikke? Altså, Jeg er mit spil, vil jeg sige. Vi tager det altså meget stille og roligt, inden vi sådan skal spille koncerter. Der er ikke Udfaldet bliver pissegodt. Bevare de gode humør, ikke? Good vibes. Jeg tror bare, vi har det fedt over det. Det er lang tid siden, vi har spillet sådan et show. Ja, det er et par måneder siden. Ja, det er et par måneder siden. Og så jeg tror bare, vi glæder os til at komme i gang igen. Og gå ud fra, at der kommer en masse mennesker. Ja. Vi skal nok ikke være her bagved. De bliver nødt til at ligge. Ja, de må sgu ligge ind herinde bagved. Jeg ligger bare i traileren, når vi henter den. Ja. Jo, jeg har fandme lagt bil til mange, lige siden de var 10-12 år og sådan noget. Altså, da de begyndte, ikke? Nej, selvfølgelig kunne de ikke køre bil jo før. Så fik Victor kørekort. Og så kommer han tit og spørger, hvorfar, kan vi låne bil? Eller, ja, så men jo, jeg har lagt bil til mange gange. Ja, jeg begyndte også at interessere mig for trommer, da jeg var 10, ikke? Jeg havde en gammel ven, som spillede trommer. Og han, hver gang jeg var hos ham, der ville jeg bare sidde og spille trommer, jeg ville ikke lave andet. Og så købte jeg en trommesæt på et tidspunkt. Og så efter det, så har musik bare været alt for meget min bror, ikke? Så begyndte vi, så spillede vi bare sammen med mig og mine 2 fætre, Martin og Philip, som så Martin havde med i banen nu, ikke? Vi spillede bare sammen til sådan noget fødselsdag og sådan noget, halløj, til min mormors 60 års. Det var til en af mine runde fødselsdage, jeg tror jeg blev 60. Det er så 10 år siden. Der havde de i al hemmelighed for mig lavet en lille koncert, hvor de spillede på den her Mogensen, han sang på Vimmersvej. Altså, men lavede teksten til fordel for mig. Vi lavede et lille cover af Vimmersvej, ikke? Så så begyndte det sådan, efter det, så begyndte vi at spille trommer, og så har vi spillet sådan med forskellige folk og sådan noget. Og det er ikke rigtig blevet til det vilde og sådan nogle ting. Og så besluttede mig og Martin, mine fætter der, også for at lave et rigtigt band, eller ikke et rigtigt band, men altså noget seriøst. Hvad er Cold Black? Det slagter. Et band, der startede ud som at være sådan nogle kammerater, der startede med Victor og Martin, som startede et band, som bare blev til noget lidt større. Ja. Og så startede vi så Cold Black. Og så fik vi faktisk først Alexander ind. Jeg tror det var et halvt år efter, de havde startet Cold Black. Og så fik vi så Jamal ind, som kom. Ja, for han var sgu med fra starten af. Ja, jeg var fra starten af. Det var mig og Martin og Jamal, der startede bandet. Og så kom Alexander ind et halvt år efter. Hvor lang tid siden er det, at de sådan begyndte at lave musik? Med musik?
De var ikke Ja, ret det kan jeg gamle. ikke huske. Hvad har de været? Jamen 10-11 år deromkring, hvor de sad og klemte på gitaren, og hvor det så begyndte i det små, ikke? Og så var det jo så, at de så begyndte også at danne Cold Black. Og her ser vi Victor i hans naturlige omgivelser. Vi skal lige prøve at høre noget nyt i gang her. Det er så bare sådan noget demo her, ikke? Så det er ikke så skide godt. Sådan. Sådan lidt her. Meget elektronisk ind over det. Og det er noget, jeg bare sidder og laver i underhæng herhjemme og spiller et stykke guitar. Så det kommer også til at også lige børn her, ikke? Selvfølgelig bliver lyden 10 gange bedre. Tak for det. Men lyden bliver selvfølgelig 10 gange bedre, fordi det bliver indspillet rigtigt. Hvor kommer jeres inspiration fra til at skrive jeres musik og jeres lyrik? Ja. Ej, det er jo, det ved jeg sgu ikke. Det er så opblandet, ikke? Sygt mange Altså, ja. Mange forskellige Vi hører alle ting. sammen noget forskelligt. Ja, det kan man sige, ikke? Altså, jeg er så meget, sådan, hvad kan man sige, en popdreng i bandet, og Jeff, han er dødsmetal-dyden, ikke? Så det er meget sådan forskellige inspirationer, vi alle sammen har. Ja. Og så, det tror jeg bare giver den musik. Kommer mange vejen fra. Man Ja. hører alt muligt godt, eller tænker, det er meget fedt. Ja. Så inspiration for alt slags musik, ikke? Det er ikke sådan, Overalt. Ja. Der er ikke rigtig noget som sådan, altså en skabelon, som vi følger på med. Vi har jo for, hvad er det, en 3-4 år siden, tror jeg, hvor vi ryddede hele stuen, hvor de så kunne optage til en video, eller ind på nettet, hvor de havde det inde, ikke også? Hvor der var fotografer, og jeg ved ikke hvad, her i huset. Og det var da også spændende, det var det. Og så har de lavet en video med vores genbrugs lille dreng Simon, og det synes jeg simpelthen også var så godt. Men jeg fatter slet ikke, at det ikke er blevet til mere. Selvom det er fint nok det, som det er nu, ikke? I forhold til jeres stilskift, altså flyet der I skiftet fra lave det lidt hårdere melodisk metal med noget screams til at gå og lave noget mere elektronisk. Hvad er baggrunden for det skift i Så jeg tror, der er ikke nogen farve. Jeg tror hovedsageligt, at det er mig, der er blevet træt af screams. Ja, Og det er growls. Ja, det Altså, er det vigtigste, det er bare der blevet træt af laver, det genre. ja, stort set alt det elektroniske, det står han for. Og så ja, men det er meget i forbindelse med, jeg tror, nye tider, altså med sådan musik, der bliver populært, som vi synes er super fedt, som giver også inspiration til at få en masse elektronisk over vores musik. Ja, jeg synes, det er super fedt, ikke? Så ja, det er bare sådan stille og roligt kommet med tiden. Det er bare en udvikling, ja. Ja, det er også det, ja. Man udvikler sig jo hele tiden, altså, Ja. kan man sige. Og på ærligt, så for et par år siden, så synes jeg, at Screams, det var super fedt, fordi det var så brutalt, og det lød som om folk virkelig ville det, og nu er jeg bare blevet lidt træt af det, fordi jeg kan egentlig bedre lide en god melodi. Jeg kan bedre lide nogle fede toner, som du kan huske i niveauet. Og det er bare min mening. Jeg har intet imod dem sanger og musik, og jeg hører det også stadig, men det er bare ikke det, jeg vil lave. Ja, og det er vi sådan rimelig enige om. Det er vi rimelig det er den stil, vi sådan holder, ikke? Ja, der har vi et helt trommesæt, ikke? Og så har vi bare 2 guitarforstærkere, sådan nogle stacks. Og så har vi et kæmpe basskabinet og en lille basforstærker. Og så har vi nogle screams og lidt forskelligt til scenen, ikke? Så det er ikke så sindssygt. Men det er alligevel, det vejer en del. Det der basskabinet, det vejer i hvert fald 150 kilo. Det er ikke skide sjovt at gå og være rundt på.
det er tungt. Ja. Og nogle gange, når man skal ned i ølkælder og sætte tingene af, ikke? Sådan midt om natten der, kommer hjem fra en koncert, smider tingene i ølkældet. Det er ikke skide sjovt. Ja. I sagde, musikens inspiration kommer mange forskellige steder fra. Er der nogle privatlivs hændelser, begivenheder, der... Der har vi en god. Der har vi faktisk en god. Vil du have den, eller skal jeg? Okay. Vi har spillet faktisk sjovt nok i Amager Bio for 2 år siden. Hvor vi står lige siden. Ja, faktisk lige hvor vi står lige nu. Spillet her. Ja, her. Og så, vi havde en ven på et tidspunkt, ja, han er stadig vores ven, som havde skolelapper, og så var Martin og ham pisse fulde. Så tænkte vi tager sgu da en tur til Milano. Så det til Milano, uden pas, og det ene og det andet. Og blev indlagt dernede, Martin blev indlagt dernede, fordi han havde fået meget drik. Og kom hjem 3 dage efter i hospitalskittel. Og det synger vi så om i Last Night I Watched Myself Sleep, hvor han synger... Hvor du synger. Hvor jeg synger... Hvad fanden er det, jeg siger? Ja, du kan ikke engang fucking huske den, man. I just wanted to have some fucking fun, but now I'm here in this hospital bed with no name and no regulations of the things I've done. Fordi han ikke havde noget pas, så de havde noget smads med. Ja, det er faktisk fuldstændig så der var. Og så har vi også... Ja, så har vi Paint the Streets. Ja, på et tidspunkt, vi var... Tager du den? Ja, vi havde den by, jeg bor i, og Alex og Lisa, Krejme og Frederiksværk, som havde vi på en ret stiv aften, hvor vi malede sådan en sten, eller jeg var så ikke med til det, men Martin og Victor gjorde, malede sådan en sten med sådan noget fugemasse, vi fandt på gaden, hvor de bare havde skrevet lort med store hvide fede bogstaver. Og der har vi så brugt det i sådan... Asphyxiate. Asphyxiate, som er gammel, hvor vi siger, let's paint the streets of our hometown. Som er sådan et paint the streets red-agtigt, grineren, fordi vi gjorde det, ikke? Ja. Så vi så stå 7 timer hver dag dagen efter, så det var ikke så fedt. Det var lidt nederen. Men helt generelt så er der rigtig mange referencer til den slags i alle teksterne. Og hvis man kender lidt til os sådan på et personligt niveau, og har lidt omløb i hovedet, så man kan gennemskue det, så kan man få sådan en rigtig god grin over nogle af vores tekster. Det er helt sikkert. Ja, det kan man. Ja, det ligger vi ikke skue på. Ja, det er sjovt, lige meget om det er teksterne eller hvad fanden der. Ja. I søde, ikke? Your frustration, tell me I'm the worst excuse for a man you've ever seen. I won't leave my wounds open, I won't leave my bones broken, 'cause scars don't heal until you have your face against the concrete and your back against the wall. Throw me to the wall and I'll become the leader of the band. Whoa. Throw me to the lion and it may roar, it may roar. Altså, hvad for musik lytter I selv til, for eksempel? Så jeg ved, at Victor, han hører Selena Gomez. Han har også lavet et cover af Selena Gomez. The best getting cold when you're not here. The future that we hold is so unclear. But I'm not alive until you call, and I'm with the odds against it all. Nej, det er bare fordi, jeg synes, det er et fedt nummer egentlig. Det, som jeg sagde før, jeg hører ikke så meget rockmusik faktisk. Det er sådan mest sådan... Jeg kan godt lide Robbie Williams for eksempel, ikke? Og så ja, selvfølgelig kan jeg også godt lide noget Linkin Park og noget, altså forskellige genrer, men jeg hører mest sådan stille og rolig musik, når jeg bare sidder derhjemme og slapper af, ikke? Jeg tror alle sammen
os 5 her i hvert fald, vi kan tilslutte os det der med, at hvis det er et godt nummer, så er det et godt nummer, uanset hvilken genre det er, og hvem der har lavet det. Og altså... Ja. Det er igen med det der, det behøves ikke som sådan være fast nummer, altså det er også sådan lidt overalt, altså. Vi alle sammen elsker musik. Ja. Altså. Der er ikke noget true metal eller noget som helst, altså det kan lige så godt være Justin Bieber, vi lytter til. Ja. Ja, han har også lavet nogle gode numre. Ja, han har lavet mange gode. Han har også lavet meget lort, men han har også lavet nogle gode numre. Præcis, et godt nummer er et godt nummer, ikke? Ja. Om så er techno eller pop eller jazz eller fanden der. Dark trance. Ja. Dark, vi elsker dark. Dark. Jeg elsker dark. Beskriv jeres mandighed med titlen på en af jeres sange. Nu skal du lige huske din egen titel. Ja, det er det. Min mandighed, jeg er ikke så mandig jo. Jeg er ikke så rigtig en mand jo. Jamen så må det jo rigtig svar. Ja. Vi havde en sang på tidspunkt, der hed Emotion. Det skriver du meget godt, fordi den er aldrig rigtig kommet, den er stadig på vej. Ja, det er rigtigt. Den er stadig på vej, ja. Det er sgu nok det bedste svar. Ja, mit svar må nok være Call of the Wild. Det er rigtig hulemand. Rigtig hulemand, ja. Det er det eneste, jeg lige sådan, ja. Så kommer vi til at komme. Deres titler er altid så seriøse. Og det er jeres mandlighed, ikke? Nej, det er altså. Vi har også et nyt nummer fra, der hedder Alpha. Men det er der nok ikke rigtig nogen, der kan tilslutte sig at være sådan en alfa-hand. Nej, det tror jeg sgu ikke. Det er nok faktisk, det er nok faktisk, der tager den flest i forhold til bandet i hvert fald. Nej, det er en svær en, ikke? Ja, det er svært. Ja, det var en af de våben nu. Ja, det er sådan, I ikke laver musik, hvad går I så generelt og laver jeres hverdag? Onanere. Ja. Hvor er det svar? Vi 2 skater, os 2 står på skateboard, ikke? Så har jeg arbejde, ikke? Så jeg arbejder med handicappede. Så hvad med jer andre arbejde? Ja, jeg arbejder som kok. Ja, handelsskolen her. Okay. Og jeg arbejder med sådan noget folie, forskellige folieværk. Altså skilleteknikker. Står bare godt og så bare alle mulige forskellige logoer og alt sådan noget, ikke? Skal jeg tage ud til at gøre med sådan. Og så ja, lad os bare hygge os. Laver hvad normale mennesker laver på vores drikker bajer, hygger os. Ja. Så er der. Ja. Nikke. Og penge om guitar. Ligger den nok noget til mig? Hvad har du i den? Hvad? Har vi den? Jeg har så meget op. Jeg ved, Martin har ikke nogen dækker. Så lad det over til dit rum. Så gør jeg. Hvad siger du? Jeg vil begge to med det. Har du med ekstra dækker på? Ja, for helvede. Arthur, hvem er det største rådehoved? Det er just det. Det er meget uden tvivl, som vi kalder ham. Det var også godt. Ja, det er nok godt nok. Det skulle være sådan. Ej, det må det være, ikke? Jo. Hvad er jeres allerbedste minde sammen som en band? Bedste minde sammen. Mange minder. Hvis I skal vælge et. Et minde. Ja. Altså jeg vil sige, at vi spillede vores første tur i USA. Det er nok sådan, det er... Faktisk vores første koncert i USA. Ja, vores allerførste koncert i USA. Det var et stort øjeblik, mand. Det var bare slut. Det var en lille by, der hedder Joliet, uden for Chicago, hvor vi skulle spille for allerførste gang på amerikansk jord nogensinde. Og vi vidste ikke rigtig, hvad vi skulle forvente, for vi var bare blevet booket til den her tur og kommet med som opvarmningsband.
De har også været over i USA og De spillet. har været, det er 3 gange, de har været derovre, og de har været i Danmark flere steder, og så har de været i Sverige, de har været i Norge, de har været i Finland, så og spille. Altså de har virkelig gjort det godt, hvad det angår, men det er bare ikke rigtig blevet til noget endnu. Sådan. Ja. Men altså det der med, altså jeg er stolt. Absolut. Og det er vi alle sammen af drengene. Ikke? Og de skal nok blive til noget. De er til noget. De er blevet til noget. Men jeg mener, I ved godt, hvad jeg mener, ikke? Yes. Ja. Og jeg synes, når jeg indimellem nu, altså, når jeg hører band i radioen for eksempel, så tænker jeg nogle gange, der gør drengene det i hvert fald lige så godt, om ikke de gør det bedre. Og da vi så går på, så er der en masse tekniske problemer, men det vælger vi så at ignorere og spiller videre alligevel. Og der er alligevel, hvad har der været, 500 unge mennesker eller sådan noget? 300, tror jeg. Så et sted mellem 300 og 500 i hvert fald. Ja. Unge mennesker, som bare var... Altså, Totalt de var virkelig højt gear. Ja, De var helt sindssyge med det, og det var sådan en helt speciel oplevelse, at det var man bare ikke vant til. Og lige pludselig så var der bare nogen, der stod og råbte og skreg. Og man tænkte bare, det er fedt det her. Ja. Og så kom vi ned bagefter koncerten og stillede os over ved vores merch-table der, og ventede, og vi nåede ikke at vente mere end 2 sekunder, før der bare stod en kødrand af mennesker, som ville have t-shirts og autografer og kram, ikke mindst. Billeder. Ja, billeder. Lige fra teddies til iPhone-covers til t-shirts til whatever. Og vi har nok fået taget 200 billeder den aften med folk, vi overhovedet ikke kender. Fuldstændig fremmede mennesker, som bare synes lige, at det var et godt minde. Det var rigtig stort øjeblik. Ja, det var fedt. Og hvis jeg så må fremhæve en anden lille begivenhed, eller hvad man skal sige, da vi var over for første gang i USA sammen i Cleveland i Ohio for at indspille vores debut-EP, faktisk vores anden EP. Det var også bare sådan, det er selvfølgelig ikke et minde, sådan, det er 3 uger, det strækker sig over, men det var bare generelt en fed tur. Ja, det var fedt. Vi havde det mega sjovt, og der var ikke nogen regler, det var bare os. Jeff var desværre ikke med på den tidspunkt, så det var han var faktisk med, han var lige kommet med før, eller sådan noget. Det var 2 måneder eller sådan noget, en del af banen. Der var det 2 måneder, ja. Så det var ikke muligt at skaffe en flybillet til ham på det tidspunkt. Så det var bare os 4, som havde det møggrineren og hyggede os, og tog ud og spiste hver eneste aften, og morgen og eftermiddag også. Det var 1 kilo på. Ja, også det. Og så var vi 2 uger i studiet, hvor vi bare indspillede det musik, vi nu havde lavet, som vi selv synes var super fedt på det tidspunkt. Det har ændret sig meget siden, men det er et stort minde for mig. I forbindelse med, at I snart får lavet jeres debutalbum, hvordan har I så i planer om, hvordan det skal være? Og altså hvordan genremæssigt er det samme som... Det bliver samme som... Ja, det bliver den der stil her. Det bliver mere den stil. Eller har I tænkt jer, at Altså, det er varieret? Der bliver lidt blandet, men det bliver hovedsageligt ikke så meget growl og mere sang. Og meget elektronisk. Ja. Sådan. Jeg fokuserer på at lave det lidt mere flot og sådan episk at høre på, frem for bare scream og sådan hurtigt, ikke? Lidt mere sådan... prøve at skabe lidt mere kunst. Storslået og lidt mere op i det her. Jeg elsker god musik. På den måde så kunne man jo også ud til et større publikum, fordi der er meget så i mainstream musik, som jeg godt kan lide sådan noget elektronisk. Det er præcis det der mener med, at det er populært, ikke? Det er så ikke derfor, vi gør det, fordi vi synes, det er super fedt samtidig, ikke? Spørgsmål med. Hvor kender I alle sammen hinanden fra? Ja. Vi er jo brødre, og det er vores fætter faktisk. Mig og Alex brødre, fætter. Og så har vi for lang tid siden... Jeg er bare blevet købt. Ja, vi var lige taget en tur der. Vi var venner for 5-6 år eller sådan noget tilbage, startede bare med og det er faktisk meget sjovt. Mig og Alex, vi gik i børnehaveklasse sammen for mange år siden. Så vi så begyndte at snakke sammen, og så men vi elskede alle sammen musik, og spillede lidt forskellige instrumenter og sådan noget, og så passede det bare med, at vi kunne starte band. Ja. Og så jeg spillede bass på et tidspunkt, og så tænkte vi, det er federe, hvis vi finder en bassist. Og så lavede vi et opslag på Forsound om en syg bassist. Og så skrev Jeff til mig et par dage efter, tror jeg, og sagde, at han var interesseret. Og
som Ja, også vi kendte var faktisk, en vi sådan- kendte Jeff i forvejen. i forvejen også, som de havde skatet med. og sådan noget. Ja, mange år siden, ja. Så det er sådan, ja, så det vi kender den fra. Good friends. Jamen altså, vi har meget jantelov i Danmark. Det er lidt svært at komme rigtig ud. Folk, det er ligesom om, at Danmark accepterer først andre bands, når de er kendt i udlandet på en eller anden måde, ikke? Altså det er svært at blive kendt i Danmark, og så i udlandet efterfølgende. I hvert fald i forhold til vores genre. Ja. Altså, sådan rockscenen er pænt meget død i forhold til sådan noget som USA og Tyskland og Bare over grænsen til Sverige, så er der noget helt andet. Ja, jeg tror ikke, det er så meget jantelov, det er bare jalousi. Altså det er... Ja, folk det er har også- det er også en ja, del af det. Ja, men folk har... Du skal være accepteret i udlandet, før at du bliver accepteret i Danmark, tror jeg, det. Det er bare sygt mange folk, der rundt i røven over, at man gør de ting, som man gør, fordi man... Og man for eksempel dedikerer sig hører- 100% til Ja, det, og man ikke følger det standard. Ja, man står 100% inden for det, man gør, og der er ikke noget shit der. Der er bare mange folk, der har svært ved at stå indenfor, fordi de ikke selv kan finde ud af det. Fordi de ikke selv dedikerer deres liv til musikken, måske på samme måde, som vi gør. Og det er i forbindelse med alt, altså alt kreativt, ikke? Hvis man godt kan lide at male. Altså. Ja, men der er der også mange folk, der synes, det er super fedt. at det Ja, er 100. Ja, selvfølgelig. Det er der flere folk, der synes, Ja, kan man sige. det er ikke super negativt. Nej, overhovedet ikke. Det er heller ikke fordi, vi ikke har succes i Danmark som sådan. Det er bare et bredere publikum, ikke? Man er nødt til, når man kommer til USA. Hvad er jeres ultimative mål med musikken? Er det at tjene penge, at gøre folk glade, eller... Blanding er at gøre folk glade og Altså, kunne leve af det. Det er faktisk... Altså selvfølgelig vil man godt se i øjnene, altså man vil godt leve af det selvfølgelig. Ja. Det er ikke fordi vi alle sammen bare er pengegrisker og Nej. skal bare guldkæder og sådan noget der. Bare lige leve af det, det vil være... Leve af det, og så bare egentlig have det super fedt med det, man elsker at lave. Ja, det, jeg tænker også bare, altså, om man tjener 1.000 kroner om måneden, eller om man tjener 15.000 om måneden, så vil jeg bare gerne ud og spille for fedt publikum. Altså det er sådan, det er min, hvad siger man? Ja, det er det jeg vil, ikke? Bare ud og spille for en masse mennesker og have det fedt. Så er jeg selvfølgelig ligeglad med at være millionær eller med at have en arbejde ved siden af. Ja, fuldstændig. Og så kan man sige, at det har været meget populært her de sidste år med bands i vores genre, at folk går meget op i, hvorvidt man redder dem, og at du har hjulpet mig til ikke at begå selvmord og alt det der. Og det synes jeg er noget voldsomt fint, men når det så er sagt, så vil man også altid synes, at det er lidt fedt, hvis ens tekster eller ens musik eller ens væremåde rører et eller andet ved folk. Ja. Altså, ikke nødvendigvis hjælper dem, men bare måske få dem til at føle et eller andet. Det er den ultimative hensigt med musik for mig. At hvis det rører ved et eller andet i folk, så er det god musik. Hvis man kan relatere til det. Det der med, at man bare sidder... Og der er selvfølgelig forskellige meninger, for jeg synes, arbejde er mega fedt, ikke? Og det rører noget i mig. Det gør selvfølgelig ikke i Martin, så der er forskellige meninger om, hvad der rører. Ja, bare det der med, at man kan sidde sådan derhjemme en eller anden søndag, men bare i hånden og skrive et så man bare sidde og skrive et eller andet nummer, som man synes er super fedt, og det så når til et punkt, hvor at andre folk virkelig altså, kan relatere til det nummer selv. Bare en fed følelse. Ja. Hvad er yndlingsdyr? Yndlingsdyr? Jeg vil nok sige, jeg vil sige katte. Katte eller hund, det er lidt svært. Jeg kan lide mange dyr. Altså, nej, det er svært. Det er faktisk et svært spørgsmål, det der, for der er så mange sider. Ja. Jeg synes nu faktisk, i forhold til vores næste album, som jeg også spurgte om, så arbejder vi meget med ulve. Ja, vi har en ulve i studiet forleden dag. En ulv i studiet? Nej, men der er sådan, altså tekstmæssigt, at bare med ulves væremåder, den der flokmentalitet og den ensomme ulve, altså det er jo det emne, der har været meget yndlingsdyr. Ja, sorry, jeg tror du mente yndlingsdyr som kæledyr. Men ellers vil jeg nok sige bjørn. Ja. Det Så er det bjørn. Ja, det er hvad som helst også. Hvad som helst, så er det nok bjørn eller tiger. Det vil jeg. Ja. Jeg vil sige... Pandabjørn. Hernuttet. Ah, så siger jeg slow loris. Det er det sødeste dyr i hele verden. En quagga, så ved jeg det er. Australsk dyr, de er også super søde. Og jeg synes også, som det ser meget glad ud. En los. Nej, en dejlig dyr. Ja, det kan man sige. Jeg tror, vi er alle sammen rimelig godt, som kan lide dyr. Ja. Jeg har sgu ikke rigtig noget yndlingsdyr som sådan. Los synes jeg er godt fascinerende. Kattedyr. Kattedyr, elegante dyr. Ja, de er meget elegante. Sådan er det også lidt dyr. Enten er det sådan nogle kæledyr, og så er de vildt søde, eller også er det Nice sådan dyr. ude i naturen, og så er de enormt fascinerende. Ja, lige præcis. Ja. Altså mindre den regner.
Ja, det er ikke så fedt. Det er luksus en gang imellem. En regn det er luksus en gang imellem. Det er en regn det er sgu meget hyggeligt. Ja, jeg får det lidt. Har du noget, Christian? Jeg er lidt sådan træt af at være hinandens nærvær, når I er på tur i USA, og når vi er tvunget til at være sammen med hinanden i så lang tid ad gang. Har du det? Må jeg låne lidt? Så. That's it. Så er det tid nu. Jeg har ikke sovet på et får. Jeg har ikke sovet på et får. Ja, den er deroppe. Vi skal lige over have den anden øje. Det er koldt. Fuldstændig klar. Det er lidt lækkert. Men altså, jeg vil sige, at jeg har haft rigtig meget pres. Nej, men selvfølgelig bliver man taget af hinanden. Altså, fordi at man bor i en autocamper på, jeg ved ikke, 9 meter lang. Ja, 9 meter lang og 3 meter bred. Og hinanden hele tiden. Så det er sådan lidt, man sover sammen og onanerer sammen og laver alting sammen, ikke? Så det kan godt blive lidt. Det er lidt akavet og pres. Ja, lige præcis. Så bliver det som er onanerer, tænker på. Ja, det bliver lidt. Ej, men altså, Men generelt er der god stemning. Vi er gode til at håndtere det i hvert fald. Fordi vi er så gode venner og bare er så, altså, vi er gode til at læse hinanden og håndtere hinandens humør. Sådan, altså, det går næsten altid bare, som det skal, ikke? Det kommer så også an på situationen. Gang, der er lidt pres. Det kommer også an på situationen, ikke? Fordi vores sidste tur, vi var på derovre, der gik alt bare helvedes til. Ja. Så der var man sådan irriteret i forvejen. Der var sådan lidt. Så der skulle ikke særlig meget til at gøre en. Nej, lige præcis. Altså, så var det hurtigt sådan, kørt med det over på hinanden på en eller anden måde. Så. Så. Men sådan var det overhovedet ikke på den første tur. Altså, der kørte det hele som det skulle faktisk. Ja, der var en vildt god stemning. Ja, vildt god stemning. Fede koncerter. Er vi færdige? Jeg tror, er der noget, I har at tilføje eller at sige, eller noget, som I gerne vil fortælle til Svanens folk, der ser? Nej. Nej, men altså, jo, selvfølgelig er vi glade for alle vores fans, selvfølgelig, og bare glade for, at vi har fået den støtte, som vi har, i forhold til, at vi nemlig er de der fucking, altså, hvad det hedder, provinsby danskere, der bare, har chillet, og så bare lige kommet til USA og den slags, vi virkelig mærker, at man sådan har udrettet noget, ikke? Det er fedt, at der er mange folk, der sætter pris på det, den fede følelse. Så mest af det. Ja. Det er vores musik. Hvis ikke lige det gør det alligevel. Ja, det er musik. Skål op for det. Ja, der er ikke så meget at sige. Vi er bare generelt glade for, at folk gider at lytte til det, vi sidder og laver derhjemme. Så søndag. Det er en bajer i hånden. Nå, så god. Ja, den er meget god. Ja, det er pretty much det. Ja. Så siger vi i hvert fald mange tak for, at vi må interviewe. Ingen problem. Det er rigtig meget koncert. Tak for det. Tak for det. Skal vi nok. Ja, det er også fint, at det var for jer. Vi skal meget til at lave det. Jeg mener, bag så vi kan prøve Vi hedder Cold Black, og vi skal begynde med Danmark. Hvis I synes, vi er fede, så gå ud og købe vores t-shirt. Hvis I ikke synes, vi er fede, så gå ud og købe vores t-shirt. Jeg er lige glad. Vi har 2 sange tilbage, og det er en dejlig aften. Vi er nok for front under musen.
Get the fuck up! Why am I taking my share of their fucking shit? Can you people are dying, the songs to say, no point in trying. Can you hear me now? The people are dying, the songs to say, no point in trying. Okay, all of you, you're going to go for something like that. Nu er vi tilbage foran øvelokalet efter koncerten. Hvordan føler I det er gået? Det gik helt udmærket. Ja. Det gik som det skulle. Det er også meningen. Der var gang i publikum og god lyd og det hele, så det var som det skulle være. Det var top. Helt klart. Det var helt i orden. Hvad med fremtidige planer? Har I noget? Jamen som sagt er vi i gang med at skrive på vores første album her. Så det skal vi lige have til at sidde i skabet 100% før vi overhovedet udgiver noget mere eller laver flere videoer eller noget som helst. Så der går nok lige et stykke tid før man hører lidt mere til os, men vi vil hellere have et 110% godt resultat end at rush med det. Ja. Så der går nok lige et stykke tid. Men vi er i gang med at skrive på det. Hvis I har lyst, så gå ind og tjek os ud på Facebook og YouTube.
Vi har en masse videoer ude, og vi har en Facebook-side, som sagt. Så, Og Instagram også. så do that. Ha' det godt.